Hej, goddag og velkommen. Jeg vil gerne fortælle dig om internettet. Når du klikker på internetikonet, kommer Google frem. Google kaldes for verdens bibliotek. Det er også mere, det er verdens største sorteringsmaskine. Internettet er stort og indeholder mange forskellige hjemmesider. Man bruger Google til at finde rundt. Hvis vi tager køb og salg af brugte ting, så foreslår den med det samme bekendte eller populære hjemmesider som Google er gratis, Den Blå Avis og måske også lidt mindre, men der er lidt at vælge imellem. Derudover så har Google sådan 4 forskellige ting her, der står. Det er de 4, jeg vil fortælle jer om og vise jer. Det næste, det er billeder. Jeg har valgt katte, fordi jeg elsker katte. Men her der kommer Google med alle mulige former for kattebilleder og så videre. Men du kan ikke kun finde katte, der er også huse og grafer. Og det er faktisk svært at nævne, hvad der ikke er. Men derudover, så kan man også finde vej ved hjælp af Google. Eller ved hjælp af Google Maps. Her jeg har skrevet en, Jeg har skrevet en vej her, det er parallelvej i Silke eller i Kjellerup. Så der så zoomer vi lige så stille ind, og til sidst så kommer vi til det. Men det er ikke det hele. Google der kan du også bruge til at finde vej, altså som GPS, eller du kan printe et kort ud, hvor du har farvelagt eller andet vejen, du skal bruge til. Så det er ikke kun internet og billeder, den kan også vise dig vej. Og til sidst, så har vi video. Jeg har valgt en lille video, som at jeg gerne vil vise jer. Den tager 26 sekunder, men at den forklarer den er god. Men imens den kommer, så vil jeg fortælle jer, at Google, der kan du have forskellige sider eller hjemmesider til at stå åben uden problemer. Og det er noget af det smarte, det har jeg for eksempel benyttet mig af her. Her er videoen, og den er uden lyd. Tusind tak, fordi I gad at se og høre med. Jeg håber, at det har været en appetitvækker for at bruge internettet lige så meget, som vi nu gør. Vi ses måske igen.